3, 2, 1, go! Okay, vi starter igen. Jeg citerer lidt. Det gør ikke noget at være født i en andegård, når blot man har ligget i et svaneæg. Og det er nok den oplevelse, vi står med lige nu. Det er svært. Men det gode samarbejde og sammenhold, hvad? Der har kendetegnet dette projekt, så kan vi inden længe sige, ligesom en Grimme Elling tænkte og oplevede. Det følte sig stærkere. Og inden for kort tid, så landede den i en stor have, hvor æbletræet stod i blok. Den stod det godt på. Syrenerne duftede af hang på de lange grønne grene, lige ned mod de bugtede kanaler. Og må ikke vi til næste år vil opleve det her i Hyttebyen. Det gør vi. Og med disse ord, så åbner vi. Jeg tror, det bliver en sløv saks.